I udvalgte områder er der ubetinget krav om overspændingsbeskyttelse. Og et af de områder, hvor der er ubetinget krav om overspændingsbeskyttelse, det er landbrugsområder. Der er altså med andre ord krav om, at der skal laves transientbeskyttelse, eksempelvis her i hovedtavlen for vores landbrugsinstallation. Og hvis jeg kigger efter, så kan jeg jo se, at der er placeret transientbeskyttelse her i hovedtavlen. Og sådan en transientbeskyttelse dækker den så hele installationen, hvis vi placerer en transientbeskyttelse i hovedtavlen. Og det korte svar, det er jo nej. Man kan ikke forvente, at sådan en transientbeskyttelse som den her, den lyder en beskyttelse længere end cirka 10 meter ud i installationen. Og det betyder jo så, at vi er nødt til at placere noget decentralt overspændingsbeskyttelsesudstyr. Og i praksis så gør man jo så det, at i de undertavler, der nu er placeret rundt om i installationen, ja, der placerer man også en transientbeskyttelse. Og på den måde har man jo transientbeskyttelse i alle tavlerne i hvert fald. Derudover er det jo så op til en vurdering, om der er behov for transientbeskyttelse yderligere ude i installationen. Og det må man jo så tage en vurdering af og en aftale med ens kunde om, hvilken form for overspændingsbeskyttelse man eventuelt vil have, måske ude i ventilationsanlæg, belysningsarmatur, hvad ved jeg. Men kravet er altså, at der er en overspændingsbeskyttelse i hovedtavlen og i undertavlerne i landbrugsinstallationer, som vi befinder os i dag.